Stop lige en gang. Hvorfor fanden kommer du først hjem nu? Hvad er det med din næse? Har du nu fået tæsk igen? Du er kraftedermame en svækling af rang. Du er. Hallo, jeg taler lige til dig. Hallo, du kan ikke en skid. Du kan jo klare nogen. Tag dig sammen. Ej, hvorfor var han egentlig ikke i skole i dag? Har du slet ikke hørt, at han tog en overdosis af piller? Ej, hvornår skete det? I går aftes, tror jeg. Ej. Men jeg er nødt til at smutte nu, så vi ses i morgen. Ja, vi ses.